Gennem de sidste par år, der har jeg holdt alle mine præsentationer, dem har jeg faktisk også holdt på engelsk, så nu er det lidt mærkeligt at skal gøre det på dansk, men det er faktisk helt rart. Sådan støtter andre lande pløjefri dyrkning, og når vi snakker pløjefri dyrkning, så snakker vi også direkte såning. Og kan Danmark gøre det samme? Ja, selvfølgelig kan Danmark gøre det samme. Hvor der er vilje, der er vej, og hvis viljen er der, problemet er nok, det er viljen der. Jeg har kigget på mest, hvad der sker her i Europa, og i Schweiz, der har de haft et program, der skulle støtte conservation agriculture. Og jeg har taget en af kartongerne ud. Det er en 7-8 kartonger, der har haft det her støtteprogram. Og jeg siger har haft, fordi det er et støtteprogram, som er startet i 2005 og afsluttet her i 2015. Så de er i gang med at skrive de afsluttende rapporter på det her stykke arbejde, der har været gjort. Har de haft nogen indflydelse, har de ændret noget? Den person, der har arbejdet rigtig meget med det her, han hedder Wolfgang Stirny, og Wolfgang Stirny kender vi rigtig godt her i Danmark. Han har også været til vores generalforsamling tidligere. Men bare for lige at sådan, vise jer, at altså, de har arbejdet på 2.500 hektar. Kravet var, at man skulle forhindre jorderosion, som Klik, han også lige har talt om, forhindre nitratudvaskning, og man skulle forhindre jordkompaktering. Og det skal de her tre billeder ligesom vise. Og landmændene, de skulle følge principperne inden for conservation agriculture. Og de skulle samarbejde med en rådgiver. Og aftaleperioden, det var 5 år. Og nu har jeg sagt, at det afsluttede efter 10 år, for det var sådan, at når man var inden for direkte zoning, så havde man yderligere 5 år. Så det, altså det, hvis man kun kørte reduceret jordbearbejdning, så galt det kun 5 år. Hvorimod direkte zoning, så havde man yderligere 5 år. Og støtte tilskudsordningen, det var fra 102 schweizerfranc til 374 schweizerfranc. Altså fra 715 kroner per hektar til 2570 kroner per hektar. Og den næste her, den viser lidt om, hvor vi kan se, jamen det laveste niveau, det var de der 102 schweizerfranc, det var for kornafgrøder, og det var fra 1 til 5 år, og det var i reduceret jordbearbejdning. Men hvis vi var ude i den direkte zoning, så var det dobbelt så stort et beløb, som landmanden fik i tilskud for at gå ind i den her ordning. Og I kan se her med majs, der var der et forholdsvis stort tilskud på 306 schweizerfranc på strip tillage, og så faldt det så i 6-10 år frem efter. Og sådan har man altså støttet det her program for at få landmændene til at ændre adfærd. Og jeg har kommunikeret med Wolfgang Stirny lige umiddelbart herinde, og de er ved at skrive en afsluttende rapport. Men der er ingen tvivl om, at det her program har haft en effekt. Landmændene har ændret adfærd, og landmændene er mere villige til også at gå ind i direkte såning. Men det er mindst lige så meget det argument, som Andreas Klik kom med tidligere, det, at vi ikke får flyttet noget jord. For jorderosion er det største problem, også i Schweiz-området. Jo, det er per hektar. Det er per hektar. Så smutter vi videre til Østrig. Og det er en kommunikation med Andreas Klik, hvor han har fortalt mig om, at det her OEPOL-program for også igen Sustainable Agriculture, der er inden under det program mere end 50 forskellige ting, som man kan blive opfordret til at gøre, og som man så også kan få en eller anden kompensation for at gøre. Men det, der egentlig... Jeg kommer til at trykke på den forkerte knap. Det, der egentlig er det vigtigste, det er, at sådan noget som overvinterne efterafgrøder, der gives et tilskud, der betales efter, hvornår der sås, og hvornår efterafgrøden nedlægges. Det vil sige, at jo længere efterafgrøden er det, altså ligesom helt tidligt ved, og så til meget, meget sent forår, jo højere støttebeløb får man. Og tilskuddet det udgør fra 120 euro til 200 euro per hektar. Så det er 750 til 1500 kroner. Og så er der yderligere et tilskud, hvis man kører reduceret jordbearbejdning.
Det her det gælder også for dem der kører konventionelt landbrug, altså hvis man pløjer, så får man altså også det her tilskud, hvis man går ind i den her efterafgrødeordning. Hvis man så kører reduceret jordbearbejdning eller direkte såning, så får man 65 euro mere. Det her program, det kører fortløbende, det kører stadigvæk, så det er egentlig de muligheder, de har i Østrig i dag, de østrigske landmænd. De får altså støtte til overvintrende efterafgrøder og til at køre direkte såning og reduceret jordbearbejdning. Så kommer vi til Tyskland. Og i Tyskland, der har man en beskyttelseslov, paragraf 17 og i sektion 7, der står der så, at man skal fastholde og forbedre jordstrukturen. Man skal sikre sig mod, at jorden bliver kompakt. Man skal forhindre, at jorden den forsvinder ved hjælp af afstrømning. Og man skal sikre, at der er en biologisk aktivitet i jorden. Og for at kunne gøre de her ting, så har man opfordret til, at man har brugt conservation agriculture. Men de har simpelthen en lov i Tyskland, som sikrer det her. Og der er det sådan, at der er jeg været inde og kigge på alle delstaterne i Tyskland, og den eneste delstat, som egentlig har gået ind aktivt i det her, og sagt, her der vil vi gøre noget. Det her vil vi støtte og forsøge at få landmændene til at ændre adfærd. Det er i fristaten Sachsen, og der har det været sådan, at man har fået et tilskud på 85 euro per hektar til efterafgrøder. Undersået efterafgrøder, det vil sige efterafgrøder etableret tidligt forår, som så står hele året rundt, dem har man fået 50 euro for. Permanent eller reduceret jordbearbejdning eller direkte såning, 68 euro, meget lige det, som man egentlig kører med i Østrig. Grønne striber på landbrugsjorden, det vil sige, grønne striber vil faktisk sige permanente striber, det vil sige etablering af græsstriber i landbrugsjorden. Der vil man kunne få mellem 310 og 260 euro per hektar, og så er der flere år i mark- og foderafgrøder. Og helt permanent omdannelse til græsarealer, 345 euro. Men den her ordning, den er så også afsluttet i 2013, og der er i dag ikke noget økonomi i det for landmændene. Altså dem, der gik ind under de her ordninger for 10 år siden, der er ligesom økonomien stoppet, og så er der ikke mere i det. Ja, det gør det. Så det er sådan set det. Men man kan faktisk komme rigtig langt med at støtte, og der er også nogen, der har været i gang med det. Men hvis jeg kigger ellers andre steder, så findes der ingen andre steder i Europa. I USA har man også støttet conservation agriculture. Jeg har valgt ikke at bringe det, fordi det er ret kompliceret, den måde, man har støttet det på. Fordi de ikke har det samme. Altså i Europa er det jo let, når vi har det her enkeltbetalingssystem, og så koble sådan nogle ting på her. Så det, jeg vil sige med det her, det er, hvad tror man, altså hvis man var embedsmænd og politikere, ikke også, hvad er mest motiverende? Er det den her op, eller er det den der? Den der, det er den, man har brugt i Danmark. I alt, hvad der har haft med os inden for reduceret jordbearbejdning, conservation agriculture eller konventionelt landbrug. Det eneste sted, hvor man ikke har brugt den der, det er, når man snakker økologi. Så hvad mener I? Hvad er mest motiverende? Jamen, vi kan jo egentlig bare spørge økologerne. Hvorfor er det blevet så populært med økologi i Danmark? Det er, fordi de er blevet støttet igennem hele perioden fra 89 og frem til nu. Det var mit indlæg. Tak skal I have.